Den næste sang, vi vil synge, handler om den følelse, man kan have af, at der er noget, der passer på en. Den er skrevet af Andre Crouch, som er en meget kendt amerikansk gospelartist, som desværre døde sidste år. Den er blevet arrangeret af den norske komponist og dirigent Tore Aas, og den kommer her, den hedder Got Me Some Angels.